Hvor er Frank? Jamen, han er om i haven. Han er om i haven. Det må I snakke med ham om. Ja, men det er kraft, det er ikke i orden. Frank! Frank! Kan du være en lille smule mere præcis? Hvor er Frank? Frank! Så prøv at kigge derinde. Frank! Der er en kraftet med Henrik. Frank, jeg skal lige have fat i dig, du. Nej, Frank! Jeg skal ikke snakke. Kom tilbage, siger jeg til dig. Ui, ej! Jeg kan bare lige snakke med dig.